Velkommen til den her video, drenge og piger. I tog sindssygt godt imod videoen i går, hvor vi spillede Rocket League. Som jeg sagde i videoen i går, så har jeg ikke spillet Rocket League i 4 år næsten. Jeg har lige lukket spillet op i ny og næ eller sådan noget der, men jeg har legit ikke spillet. Så jeg starter basically på ny. I dag skal vi simpelthen spille 2v2 sammen med Foxy. Foxy har også spillet, og jeg tænkte det kunne være sjovt at spille med ham. Hvis I gerne vil se flere Rocket League videoer, så smid gerne et kæmpe like på den her video her. Jeg anede legit ikke, at I ville tage så godt imod videoen, som I gjorde i går. Tusind tak for det. Det har jeg virkelig behov for at sige. Og ja, lad os egentlig bare springe direkte ind i videoen. Så sidder vi simpelthen sammen med Foxy og vi skal til ind i en 2v2 her i Rocket League. Er du klar på det, Foxy? Jeg er mega klar. Mega klar. Har du spillet Rocket League her på det seneste? Jeg har ikke spillet det på det seneste. Jeg har spillet det før, men lad mig nu lige se, om jeg ikke kan finde det tilbage. Ja, jeg tænker lidt, at vi skal ind i en 2v2 i hvert fald. Og jeg har været sådan op i rimelig højt rank, dengang jeg spillede rigtig meget. Og jeg lå mærke til, da jeg spillede i går, at jeg matchmakede med nogle ret gode nogen, som var lidt over mit niveau, hvad jeg er nu. Så ja, nu må vi se, om du kan spille med. Jeg ved ikke helt, hvor mange timer har du i spillet? Ikke mange. jeg tror under 10. Under 10? Yep. Alright. Jamen, jeg er lige gang 70, gang 76. Jeg er på 766 timer, tror jeg, eller sådan noget der. Så jeg er rimelig højt deroppe af, i hvert fald. Inden vi lige starter på den her video, så kommer dagens subscriber, som er altid lige op på skærmen her. Hvis man godt selv kunne tænke sig at poppe op og få et shoutout og blive dagens subscriber, så kan man skynde sig ned og abonnere i hvert fald. Og lad os så hoppe ind i et Rocket League game. Vi er simpelthen inde nu, og jeg kan se, at jeg laver en kickoff her, så du skal bare blive på mål egentlig. Men, jeg bliver på mål, så. Ja, perfekt. Alright. Vi er simpelthen i gang. Bam! Sådan der kickoff, den ryger over i højre side. Og Foxy, sådan, er du derovre? Jeg smutter på mål. Jeg er herovre. Tror jeg. Jeg kommer lige tilbage på mål, fordi den er lidt mere den kommer der. Og så nej, han tog den. Okay, ingen af os er på mål. Jeg tror lige vi skal tilbage nogen af os. Jeg har ikke særlig meget boost. Og okay, de er så gode dem her. De er så ret gode. De er rigtig gode dem her. De missede. Det er rigtig godt. Men prøv at se, han kan drible den. Han dribler den. Det er ikke godt. Nej. Og der. Okay, sådan der. Nice. Godt. Og jeg får boost. Nej, han rammer. Det gjorde han ikke. Okay. Der. Ja, okay. Faktisk, nice. Du kører op. Nej, det er ikke godt det her. Det er slet ikke. Bro, de er lidt bedre, end hvad jeg lige havde regnet med det her. De har rigtig meget air control. Nej. Det er ikke godt. Hvordan fik han tilbage? Okay. Jeg har den her. Der. Og og han tager den boost. Nej, jeg fik den. Oh my god. Foxy, det går helt galt det her, kan jeg mærke. Okay, jeg har den der. Okay, du kører bare opad. Kører opad. Der. Okay. Sådan der. Værsgo. Kan du flyve? Okay, det behøver du ikke. Nej, det var ellers tæt på. Jeg tager lige noget boost. Jeg smutter tilbage på her. Det vigtigste lige nu, det er, vi ved, at de er bedre end os. Så vi skal egentlig bare fokusere på at være rimelig defense her. Lad os prøve at se. Yes. Han tager den der opad. Jeg prøvede at predicte den. Kan du ramme den der? Jeg tror, den går ind nemlig. Han kom der. Okay, vi skal have et mål nu for at kunne følge med. Det er ikke så godt, men det kan godt. Altså, det er muligt. Tager du en kickoff, eller skal jeg? Jeg tager. Okay, du tager den. Nice. Den kom faktisk godt deroppe. Jeg er inde over, hvis det er, du kan. Hvis du har mulighed for det. Okay. Det var ellers tæt på, men ham der, han fyrer den opad der, og bam! Sådan der. Ja, og han... de er gode, dem her. De er mega gode. Der. Nej! Okay, det var godt ramt. Det var rigtig godt ramt, det der faktisk. Det var mega sindssygt. Hvis du kan få den igen... det er ikke godt, det her. Det er ikke godt. Bam! Der. Jeg kan slet ikke ramme op ad væggen på en ordentlig måde her. Kan du få den væk, tror du? Den var han klar på. Den var han lidt klar på. Ja, jeg står lige her og venter. Det skal jeg måske. Jeg tror, jeg skal... Der. Sådan der. Nej. Den røg for højt. Det er godt. Du er alene op på mål. Hvis du kan. Jeg er helt over i højre side. Kom ind. Foxy, du scorede. Sådan, mand. Godt skudt. Sindssygt godt skudt. Jeg var ellers helt over i højre side, hvis du... fordi så hellere mere til højre, end slet ikke at ramme sådan ind, ikke? Men sindssygt. Mega godt skudt. Det er virkelig godt. Okay, jeg går for boost. Igen. Du har den igen. Jeg går for boost herude. Og... det er rigtig godt det her. Nej, så... jeg overrotater på den der. Det var ikke ligefrem det bedste. Han rammer den. Nej. Han har det helt for sig selv. Ja, helt for sig selv. Jamen, der var ikke noget at gøre der. Det var der ikke. Jeg skulle ikke have overrotated den der, som... den kommer også med meget høj hastighed. Jo, det var fint. Du var jo inde til kickoff, så det var helt fint. Der var ikke rigtig noget at gøre der. Jeg overrotated bare lidt. Jeg er bag dig, så du skal have den der. Hvis du kan. Mega godt. Jeg skulle have ramt med lidt mere til højre. Okay, jeg er derinde. Hvis han fyrer den afsted. Men nu kører han bare derudad. Han har simpelthen styr på det der. Ser det ud til. Og der. Ja. Og han rammer igen, gør han ikke? Eller han prøver i hvert fald. Sådan der. Ja tak. Godt nok. Okay, og han rammer den der. Og den er indover.
Nej, han blev. Okay, jeg løber ned på mål her. Jeg rammer lige den der, bare lige for at irritere ham. Det skulle jeg ikke have gjort. Den var farlig. Den var rigtig farlig. Der var der ikke rigtig lige noget at gøre. Jeg troede ellers, jeg kunne hamre den ind til højre side. Sådan der, bam! Men det, den røg så ind over, fordi der var så meget fart på. Det var ikke så godt. Det er lidt uheldigt, at den røg lige op til den. Du får mig. Ja, jeg prøver at tage den her. Okay, vi er lidt bagud, Foxy, men han fakede den! Det prøver jeg også på! Eller nej, jeg prøvede ikke at fake. Det gør jeg overhovedet ikke. Der. Nej, jeg missede! Den havde ellers været inde. Hvis jeg bare lige havde snittet den der. Og så BAM! Okay, jeg prøver lige at køre lidt rundt med dem her. Lad os prøve at se, hvor bliver den af. Den er der. Der. Nice. Han rammer den. Kan du have den? Nej, du er der slet ikke. Jo, du kan godt, tror jeg. Sådan der. Går den ind? Kom nu. Den røg lidt for højt. Ej, jeg var langt med. Ej, nej, der. Jeg har den. Nej, han havde den! Ej, han var lige ind. Tak, højre. Den går ikke ind. Nå. Den går. Okay. Okay, den gik ind alligevel. Foxy, de er alt for gode til dem her. Eller, de er alt for gode til os, hedder dem. De er virkelig for gode. Altså, de er ovenikøbet bedre end mig. Jeg kan ikke engang sådan tage dem, hvis det var to på mit niveau eller sådan noget der. Men jeg synes faktisk, du ramler rimelig godt med. Altså, du har scoret et mål eller sådan noget der. Det er meget godt. Det er der måske det snart, men okay, det er nej, hvad laver jeg? Nej. Det er ikke så fedt, det her. Og han rammer den der. Han rammer den igen. Hvorfor kan jeg slet ikke? Altså, jeg har ingen reaktionsevne, føler jeg. Okay, hvad laver han? Han rammer den igen. Det gjorde han ikke. Det gør han ikke. Jeg er alt for langsom. Det føler jeg virkelig. Jeg har ingen reaktionsevne mere. Det er sådan helt sindssygt. Jeg ved ikke, hvorfor jeg hopper. Der går ind. Gør den! Ja, tak. Foxy, du carrier lige nu. Det er jo vanvittigt, det her, Foxy. Hvad foregår der lige? Du har sørget for, at den går ind hver gang. Du har den. Ja. Jamen, det er jo sindssygt, det er. Okay, der. Og jeg har den der, nej, jeg kan ikke engang freeze. Jeg kommer ned. Jeg har den. Der. Ja, sådan der. Du har den. Du er alene. Jeg troede lige, du kunne. Hvad laver ham der? Der. Foxy, har du den? Kom nu. Den gik ind! What? Assist til dig. Let's go. Foxy, vi kan godt det her. Vi har seriøst en chance for at slå dem her. Det vil være for sindssygt, jo. Det vil det virkelig. Okay, vi har et minut i hvert fald. Nej, det er ikke godt. Hvad laver de? Okay, der er frit mål! Ja! Det var lige det, vi brugte for. Jan! Ja, jeg vidste det! Jeg vidste, at den ville gå ind den der! Jeg vidste! Prøv at høre, det står 4-4. Hvordan kan vi gøre det her? Hvad foregår der lige nu? Vi vinder over nogen, der er alt for gode. Du har den her, du har den her. Jeg kommer med op i midten til gengæld. Det skulle jeg ikke have gjort. Den triller op af kanten. Der! Nej! Den går ind. Nej, du har den. Godt nok. Jeg bliver på mål nu. Den der har jeg. Der. Sådan der. Nice. Og han har den. Pas på. Han lægger den op til et indlæg. Jeg kan altså ikke flyve eller noget, så har du den? Jeg har misset. Jeg havde den. Jeg var meget heldig, men jeg havde den. Det var... Nej. Det er ikke godt, det her. Der. Okay. Og han har den der. Nej! Du har den. Jeg er indover. Jeg ligger herinde, hvis du kan. Hvis du... No. Sindssygt. Det er mega godt. Prøv her. Hvis du får den ind på et indlæg nu, ikke? Jeg har misset. Nej. Det er... De når den ikke. Det gør de simpelthen ikke. Ja! Yeah, okay, tak. Overtime. Vi på her, Foxy, hvis vi klarer den her, ikke? Hvis vi heller ind i luften, så ud af. Der. Er jeg med op? Hvis han lige lavede selv mål, det havde været så nice. Okay, jeg blev totalt bumpet der. Du er alene nede ved mål. Nej, jeg er der nu. Jeg bliver på mål. Bare kør op i den, hvis du kan. Eller vent lige lidt, måske. Hvad laver han nu? Kan han det der? Det kan han ikke. Ej, han gjorde det! Det var ikke ligefrem, fordi det var et særligt godt et, men han gjorde det, da han ramte den sådan igen. Nej. Rammer du den? Jeg kan ikke. Han missede os. Det er fint. Det er fint. Har du den? Jeg redder den. Okay, godt nok. Jeg smutter tilbage. Jeg har bare ikke noget boost, og han ser ud til at have rimelig meget boost. Ja, det gør han. Nej, det gør han ikke. Han failede. Jeg ved ikke, hvad de prøver at lave. De prøver at lege med os, tror jeg. Det er ikke ligefrem det smarteste. Slet ikke i rank. Det gjorde den ikke. Kom. Okay, den er lidt deroppe af. Jeg ved ikke lige, hvad vi skal gøre her. Den er farlig, hvis han rammer den igen. Den er rigtig farlig. Den er mega farlig. Der. Nej. Det går ind. Vi tabte, Foxy. Prøv at høre, de er alt for gode til os. Det er de virkelig. Jeg ved heller ikke lige, hvad jeg lavede på scenen, men jeg blev ramt af ham der, så jeg kunne ikke sådan ramme den, desværre.
Men det var tæt på. Det var mega tæt på, men det gik desværre. Okay, drenge og piger, vi er simpelthen inde i en 3v3 nu, fordi så har vi lige fået en ekstra teammate, og vi håber lidt, at han kan carry os. Forhåbentlig, det kunne være ret nice i hvert fald, fordi det kunne virkelig være fedt. Så har vi måske en større chance. Okay, du har den der. Yep. Fedt. Alright, jeg er inde på mål. Jeg ved ikke lige, hvad gør ham der? Ja, det er... Der, bare rolig, jeg har den. Og så kører du op ad væggen, hvis du kan. Hvis du... Okay, nevermind. Okay, nice. Nevermind. Der. Og... Der. Ej, har han den? Har han den? Jeg plejer at være den type. hvis jeg lige snittede den der. Det havde været vanvittigt, men jeg havde desværre ikke nok boost. Ej, jeg prøvede lige at... Lige snitte den ind, men det kunne jeg ikke. Der. Og... den er nice. Ej, jeg prøvede at komme lidt højere op. Det kunne jeg slet ikke nå. Okay, jeg ved ikke helt, hvad vi gør. Er der en taktik eller noget? Hvad gør ham der? Han dobbelttapper den. Det scorede, men det var dumt til at gå galt, når han dobbelttappede. Det kan man aldrig rigtig predict på nogen måde. Nå, GG. Prøv at se ham den øverste på deres team. Season 1 tournament winner. Ja, det er ikke så godt. Nej, det er ikke godt. Prøv at se, og nu laver han et eller andet sindssygt igen. Der. Okay, jeg redder den. Hvad laver han nu? Nej, de er altså ret gode, dem her. Boom. Derudaf, sådan der, sindssygt, og jeg følger med op her. Jeg har ikke noget boost, så hvis den kommer op af, så er det ikke godt. Ej, den kommer op af. Har du den der? Eller, jeg smutter tilbage. Jeg tog den. Går den ind? Nej, det gør den ikke. Okay. Hvad har de tænkt sig? Okay, nice. Den fløj rimelig højt op. Hvad gør han? Ej, han flyver for den også. Jeg skulle ikke have fløjet for den. Det skulle jeg ikke. Det var min fejl, tror jeg. Jeg var nemlig inde i mål, så flyver jeg for den der. Men den kunne jeg selvfølgelig ikke nå. Og Eskimo var også op efter den. Dammit. Okay, nu har jeg den her kickoff. Og det er ikke så godt. Altså, de fører lige nu. Det er ikke det fedt. Og jeg blev smadret fuldstændig. Du blev smadret. Er der noget? Nej, der er ikke noget. Okay. Please. Ej, den skulle... den kunne jeg godt gå for. Han missede den simpelthen. Jeg har ikke noget boost overhovedet. Jeg håber lidt på, at jeg kan få det der. Og hvad laver... tager du den? Jeg løber tilbage på mål. Okay, der. Og sådan. Der. Nå. Ja, det er fint. Du tager der. Den der, nej. Jeg når den ikke. Jeg har ikke nok boost. Jeg hopper ind foran. Det var ikke så godt. Nej, det var tæt på. Det var tæt på, faktisk. Det var mega tæt på. Ellers godt skudt. Okay, jeg bliver hernede på mål. Jeg har den der. Der. Okay, har du den? Jeg vandt ham der, han har den. Nej. Derop. Kom nu. Ej, han ramte den for sent til, at jeg kunne nå at ramme den. Okay, jeg smutter over og tager noget boost der. Jeg er bare på mål, tror jeg. De flyver sådan lidt rundt. Har du den? Pis. Okay. Okay, den har han, ikke? Jo, godt nok. Og så bliver jeg på mål. Super. Jamen, den er fri. Den er mega fri, og den kommer ud i højden. Sådan der. Okay. Jeg sørger bare for, de andre ikke skal... Ja, tak. What, man? Okay, det var et mærkeligt mål. Det var det mega der. Mærkeligt, det der. Men great pass. Du lagde den sådan der, og så prøvede bare... Jeg sørger for, de andre ikke rører den. Du fik bare alle væk fra den bold der. Ej, det er fedt nok. Det var et great pass. Det var det. Okay, jeg ved ikke, om jeg bare skal blive på mål, eller hvad jeg skal gøre. Eskimo, han er i hvert fald oppe i angreb. Der. Ja. Og han rammer den der. Okay, jeg tog hans boost, så han ikke får det nu. Nice. Okay. Kom nu. Der. Og der, nej, han var ellers klar. Han havde lidt predicted, at jeg ville ramme den der. Nej. Okay, jeg tror, jeg smutter tilbage. Nej, det skal jeg ikke. Okay. Og der. Ja, den er inde over. Der. Og jeg rammer den lige igen. Bare lige for at forvirre dem. Nej, han rammer den. Han må ikke få den her. Jeg fik den. Godt nok. Jeg fik noget boost. Okay, jeg er bare på mål. Der er målmand på nu, så no worries. Damn it. Det er til gengæld ikke godt. Gå den her vej. Nej! No. Han prøvede... Prøv at høre, jeg var så opsat på, at jeg ikke skulle blive bumpet af ham der, så jeg hoppede. Jeg ved ikke, om du... Jamen prøv at se, altså det er så nederen, der sådan noget sker, ikke? Fordi så kan jeg ikke komme langt nok frem. Prøv at se, jeg hopper opad, på grund af ham der, han kører ind i mig. Og så når jeg ikke komme langt nok fremad, fordi jeg ikke hopper fremad. Jeg hopper opad i stedet for, at jeg bliver ramt, ikke? Sådan der. Ja, det er bare super ærgerligt. Tag mit boost. Please, giv mig det. Ja, jeg fik boost. Okay, super. Og... Okay, kommer den ind over, eller hvad sker der her? Han har den der. Okay, den jeg tager den der, af. Bare så den ikke kommer ned mod vores mål. Og så rammer jeg igen. Nej, det gør jeg ikke. Jo. Jeg ramte igen. Alright. Der. Og... Ej, hvad laver han? Jeg kører opad med ham. Ej, det skulle jeg ikke gjort. Det var ikke så godt. Nice. Sådan er den ligger til dig. Nej, jamen, jeg nåede slet ikke at rette op med min bil. Jeg var slet ikke klar på den. Det var ikke så godt.
Nej. Han har den. Nej, nej. Men altså, jeg troede slet ikke, han kunne vinkle den ind sådan der. Ja, vi burde næsten forfight. Prøv at høre, vi har tabt den her. Eller har vi? Burde vi forfight? Jeg ved ikke, om vi burde forfight. Hvis vi nu får et mål på meget kort tid, så kan vi godt. Lad os bare lige prøve, måske. Det kan vi godt lige. Den røg lige ud til ham. Ej, men hvor er det nederen? Det er mega nederen. Hvis han får et mål nu, ikke? Hvis han gør det. Det gør han ikke. Sindssygt. Nice. Godt gået. Og den der, den går jeg for. Der. Nice. Okay. Og han har den der. Jeg fik hans boost. Det er selvfølgelig meget fedt. Og jeg fik målmanden væk. Ja. Sådan. Sindssygt. Okay. Prøv her, vi kan godt. Det er kun to mål nu på 44 sekunder. Det er dumt at forfejle. Kun to mål på 44. Det kan vi godt. Det kan vi. Jamen, det er nemt det her. Det kan vi sagtens. Det er da uhaisk moden. Han har den der. Jeg løber ind til højre. Nej, den er ikke god. Den går ind. Vi har tabt. Tre mål på 35, det kan vi. Det her, det er næste game. Er du klar, Foxy? Jeg er mega klar. Vi er simpelthen... Vent, det er Eskimo igen. LOL! Vent, det er ikke det samme igen. Nej, det er det ikke. Vores teammate, eller modstander er nogen andre. Heldigvis. Det var lidt nederen at spille mod nogen, der var så gode. Bum! Og... Sådan der, nice. Der. Nice. Sådan der. jeg lavede lige sådan en... jeg sluttede lige af med et brag, inden jeg scorede, ikke? Okay, de er lidt nemmere at spille mod dem her, synes jeg. Fordi de andre, vi spillede mod... De er ikke lige så farlige allerede, i hvert fald. Nej, også fordi ham der, den anden, vi spillede mod, han var jo et eller andet competitive spiller. Han havde vundet et tournament eller sådan noget der. Så det var lidt nøjeren, synes jeg. Men det her, det er lidt bare bedre. Bare altså, alene. Prøv lige at se det her. Det her, det er lidt bedre. Okay, hvis de havde misset den der, ikke, så ville jeg næsten græde på deres vej. Men vi har et mål på dem, så vi skal egentlig bare spille defense, mens han er ikke livet, vel? Nej. Er han klar på den der? Jeg ved ikke, om jeg skal pre-gøre... Nej, hvad skal jeg gøre? Jeg bliver bare i mål. Jamen altså, prøv at høre, Fox, du kører med klatten. Du har det der... Ja, du styrer terrænet, du kører med... Okay, skal jeg lige freestyle? Skal jeg gøre det? Okay, jeg prøvede at prefire, eller hvad man nu lige kalder det. Okay, prefire? Jamen, der er sådan noget, hvor man... Eller pre-jump. Det prøvede jeg lidt på. Der, op af... Ej, jeg fik ikke boostet. Nej, så kan jeg ikke freestyle. Jeg smutter ned her og tager den der. Nej, så rammer han. Han tog også mit boost. Der. Nice. Ja, sindssygt. Godt nok. Jeg har altså ikke noget boost. Jeg smutter så er det bare afsted. Den går ind. Går den ind? Åh, Eskimo, han er for sindssyg. Var det dig, der passede den? Nej, jeg gjorde ikke. Nå, okay. Men sindssygt. Jeg tror ikke, jeg var. Det var virkelig godt. Han er faktisk okay, synes jeg, til spillet. Ham der Eskimo. Det kunne være, man skulle blive venner med ham. Eskimo. IST 2016, hvad er det? Jamen, jeg aner det ikke. Han har nok spillet lang tid. Du har den. Eller Eskimo har den. Okay, lad os prøve at se. Du har den der. Jeg ved ikke om... Nej, den kan du ikke nå. Nej, han spiller Jeg tager den der. Den var han klar på. Nej, det er ikke så godt. Okay, jeg ved ikke, hvad de laver. De leger bare lidt rundt, ser det ud til. Okay, jeg går ned på mål her. Sådan der. Og den har været god, den der. Der. Ja. Der. Nej, så rammer han. Jeg var lige pre-fire. Never mind. LOL, de lavede selvmål. Den gik ind alligevel. Jeg scorede lige på det der. Jamen, okay. Jeg prøvede at redde den, men så sprang jeg i luften. Ja, men prøv lige at se det. Jeg scorede der, og så scorede han selvmål der. Jeg prøvede at få den ind der, men så... Så failer de totalt meget alle tre der. Wow. Nå, easy mål, ikke? Okay, easy. Jeg smutter over og tager noget boost i venstre side. Det er rigtig godt. Jeg var i venstre side der. Det er rigtig godt. Nej, hvad? What? Hvad skete der der? Jeg missede. Det skal vi ikke snakke om, det der overhovedet. Jeg skal lige ind i kampen igen. Ja, jeg missede. Det behøver vi ikke snakke om overhovedet. Altså, det var ikke det store. Du skal ikke tænke over det. Det skal du da ikke. Overhovedet, ikke? Hvad laver de der? Nej. Go back. Tæmning. Og så tager han den der. Og så... Nej, hvad laver de? Weird. Meget weird. Okay, lad os lige se. Jeg bliver på mål, tror jeg. Never mind. Sådan der. Sindssygt. Og de tager den igen. Jeg blev bumpet. Ej. Nej. Er der ikke lige noget boost til mig? Det var der. Der. Lækkert. Det er rigtig godt. Det er virkelig godt. Nej, så rammer han den. Giv mig noget boost. Ja, sådan der. Tilbage. De har den der. Nej! Foxy, du har den. Jeg spiller skævt. Den kommer ind over. Det gør den da. Jeg ved ikke lige hvad det... Den er sindssyg. Og jeg misser. Selvfølgelig misser jeg. Jeg skal lære at styre kameravinklerne, fordi jeg lavede en skæv. Den lå lige til, jeg kunne... Kameraet. Altså, nej. Okay, jeg skal have mere boost. Jeg synes altid, jeg opbruger alt mit boost. Det er ikke ligefrem det smarteste. Hvad laver de der? Okay. Jeg er så skuffet over mig selv. Jeg afventer lige her. Jeg afventer mere. Og okay, ja. Derop. Bum! Sådan der. Sådan. Ej, hvorfor ramte jeg ikke den? Sorry. Nej. Har vi ikke nogen målmand? Nej. Okay, ja.
Det er kæmpe kæreste der. Prøv at høre, der var ikke nogen, der havde hovedet hale i, hvad der foregik. Det er fint. Jeg prøvede at lave et muligt baglæns spil og sådan noget der. Det var ikke helt frem det smarteste. Det skal nok gå. Ja, det skal nok gå. Prøv at høre, vi fører alligevel, og vi spiller ranked, så det er bedre end ingenting, ikke? Altså, det er bedre end at tabe 7-0. Jamen, det er langt bedre. Prøv at høre, du har den der, og jeg tager den her. Jeg kan freestyle. Og jeg er ikke så god til det mere, som jeg har været. Jeg snakker ikke om det. Ja. Never mind. Vi glemmer det. Vi går tilbage på mål. Det tror jeg måske er bedst for holdet, ikke? Det er det virkelig. Okay, never mind. Det er ikke bedst. Jeg kan simpelthen ikke freestyle. Jeg kan ikke freestyle mere. Det kan den ligger jeg godt. Ja. Jamen, det var... jeg har ikke noget boost. Går den ind? Det gjorde den ikke. Det er... Ja, jeg tror lige, jeg skal ind i noget træning efter det her på et tidspunkt. Ja, der er sådan noget, der hedder freeplay, hvor man bare kan træne. Ja, det er der nemlig. Jeg skal ind og træne noget, inden jeg begynder at freestyle eller sådan noget der igen. Jeg tog den. Sindssygt. Jeg er indover, hvis du bare kan få den højt op, og så indover med den. Jeg ved ikke om... Okay, nu det kan jeg ikke. Men du prøvede. Åh, nej. Rammer de den? Nej, det gør de ikke. Hvordan kan de miste det der? Det var da imponerende. Det var ret vildt. Og den misser de også. Jeg flyver. Indover. Der ram kanten, og den ligger der, men han har den. Den skal jeg ikke ramme. Du var lige ved at køre ind i den. Okay, jeg har intet boost, men jeg prøver så godt jeg kan. Okay. Ja. Det er fint. Jeg smutter altså lige tilbage. Der kommer en bold der. Og tilbage. Ja, men nice. Jeg styr på det. Der. Sådan der. Okay, jeg er on fire lige nu, men det er ikke lige, det er ikke 100% af, hvad jeg har været. Det er det altså ikke. Åh nej, jeg smutter tilbage. Vi har ikke nogen målmand. Og der er kun 30 sekunder tilbage. Det er da meget fedt. Han driblede. Bum. Ej, han rammer den. Og Eskimo, du har den. Ja, godt nok. Super. Eskimo, han er fin nok. Han er god til spillet. Jeg smutter opad. Kom så. Jeg er der. Foxy, du kan godt. Du kan gøre det. Eskimo, kom nu. Ej. Nå, jeg er på mål. Lad os se, om han dribler. Han tænkte sig at gøre noget. Han var klar på den. Jeg var slet ikke helt... Det var den forkerte, jeg sprang i luften. Sprang du ind i luften? Ja. Fedt nok. Jeg håber, det var ham, han ville skyde til. Okay, jeg tager den her. Du behøver ikke køre for den. Alright. Ellers så kan vi nemlig ikke rigtigt. Det er sådan der. Okay, den er der opad, men altså, vi har vundet. Du skal i hvert fald bare væk. Ja, jeg tænker bare, at den skal væk. Den skal ned og ramme jorden om 2 sekunder. Den skal bare ramme jorden. Kan de den det? Bare lad den ramme jorden, så har vi vundet egentlig. Men det kan også være, at han går efter en mål mere. Det kan godt... Sådan der. Okay, GG. Sindssygt. Det gik da meget godt. Det var mega godt. Lad os hoppe ind i næste game. Okay, vi spiller 2v2 nu igen. Nej, jeg prøvede lige virkelig at drible, men jeg havde intet boost at drible med. Så... okay, de er altså ikke så gode, dem her. Derover og... Ej... Okay, Foxy, har du den? Kan du have den? Måske. Pas på. Ej, okay, hvad laver han der? Han prøver at drible. Ej, de er gode, dem her. De er lidt gode alligevel. Der... Okay. Og så... Der... Han rammer den der. Har du den? Hvor du henne? Ja, hans teammate tog den. Okay. Ej, han havde den. Ej, ja. Det ved jeg ikke. Jeg synes, de er svære at bedømme dem her. I starten så var de dårlige, men nu er de gode. Måske. Jeg tror, de er gode nok til at spille sammen. Men når man dribler mod dem, så er de sådan ikke så gode. Så det ud til. Det var sådan mine erfaringer med det. Lad os prøve at se, hvad vi kan gøre. Prøv at se, de gode nok, så spiller de sammen nu, ikke? Så spiller de til hinanden og sådan noget. Se. Okay, sorry, men not sorry. Nej, det virker. Ja. Okay, og ham der, han fyrer den afsted nu. Det, ja, prøv at se. Okay, jeg troede, du ville have den der. Nevermind, jeg troede, du var helt Du skal ikke satse på mig. Okay. Jeg har intet boost, så jeg kan ikke gøre så meget. Han tog mit boost der. Han tager ikke det der. Okay, det tager jeg. Nej. Det gjorde jeg ikke, det der. De har den. Der. Nej, hvorfor ramte du? Nej. Det er ikke godt. Foxy, vi spiller rigtig dårligt. vi spiller rigtig dårligt nu. Okay, kan du have den? Nej. Prøv at høre. Jeg troede, han ville skyde den højere op. Mener han det? Hvad gør han? Der. Okay. Jeg redder den. Det var ret heldigt. Der! Ja tak! Godt! Jeg så lige mit snit til den der. Sådan der. Den ryger derovre. Det var sin teammate, som retter nok. Ja. Den er god, den der. Ja. Det er stolpen. Sådan der. Nice. Let's go. Vi har 2 mål nu mod 5 mål. Vi skal have 3 mål på 2 minutter. Det kan godt. Det er muligt. Men det bliver svært. Det bliver rigtig svært. Jeg prøver at lægge den ind i midten. Bare kør med op. Sådan. Han rammer den. Det er ikke godt. Nej. Nej. De missede. Ja tak.
Det er Guds tegn til, at vi stadig har en chance. Det er Guds tegn. Nej! Så rammer han igen. Hvorfor dobbelttapper han på den der? Altså, hvad er det for noget at gøre? Hvad er det for noget? Der! Nej, come on! Come on, man! Det kommer i mål. Det gør han ikke. Det gør han ikke. Det gør han ikke! Skal vi forfight? Det er pinligt, det her folk siger efterhånden. Det synes jeg lidt der. Det er... Ej, prøv at høre. Vi går efter så mange mål som muligt. Vi taber ikke på en 7-2. Vi taber på en 7-3 mindst. Altså, det skal lige deroppe af, ikke? Det bliver der simpelthen nødt til. Vi gør vores bedste, men jeg tror vores... Foxy, nu gør vi det ikke mere! Nu gør vi ikke mere! Det er en forfight, det der! Ej, hvor er det pinligt. Det er mega pinligt, det her. Dammit. Okay, så det gik altså ikke særlig godt i dag, vil jeg lige sige. Men det var grinerne at spille med dig, Foxy. Jeg tror, vi har nogle taktikker og sådan noget der, vi lige skal have fundet ud af, hvad vi gør. Det var meget grineren. Og ja, jeg synes, det var grineren nok. Det var hyggeligt. Jeg skal tænke på det første game, og så ikke mere. Ja, bare fokusere på det første, ikke? Det sidste game der, det ser vi bare fuldstændig bort fra. Det tænker jeg. Altså, der er ingen grund til at rode i graven, eller hvad man siger. Det siger man ikke. Nej, men altså, det er der ikke nogen, der siger. Der er ingen grund til... Nej, overhovedet ikke. Men prøv at høre, der er noget... Altså, det var... Det gik virkelig dårligt. Men prøv at høre, det griner nok, og det er et sjovt spil. Og 100% at vi kommer til at spille noget mere i hvert fald. Hvis I godt kunne lide den her video her, så må I meget gerne smide et kæmpe like på videoen. Det kunne være super fedt. Skriv ned og subscribe, hvis I er nye. Det vil også være mega nice. Og så der er selvfølgelig link til Foxy nede i beskrivelsen, hvis I har lyst til at tjekke ham ud. Han er lige rundt 5.000 subs. Så hop der lige ind og subscribe til ham. Så kan det være, han rammer 6.000 i morgen. Nej, jeg ved ikke. Wow, nu går det stærkt. Nej, hop ind og subscribe i hvert fald til Foxy. Det kunne være mega nice. Og så håber jeg bare, at vi ses igen i næste video eller på næste livestream. Hej! Hej!